Hej igen. Hey. Og velkommen til den her anden vlog, som vi kalder det. Vi er super excited over, at vi holder kadencen på en gang om ugen. Det er vi meget glade for. Og vi er også glade for, at I kigger med derude, fordi vi har kunne se, ligesom på vores statistikker, at I rent faktisk klikker på filmen, og I også ser den inde på YouTube. Så det er vi rigtig, rigtig glade for. Jeg håber, at det giver et indblik i det, vi går og laver. Så det håber vi. Skal vi lige kort runde nogle opdateringer fra sidste uge? Ja, sidste uge så arbejder vi videre på fejlkoderne. I sørger for klassificeringen. Der kommer ligesom også hele tiden opdateringer til de fejlkoder. Så vi virkelig, der er en del arbejde med stadig sådan at kategorisere dem og sørge for, at de har de rigtige kategorier i forhold til, når sådan en fejlkode sker, så skal der komme nogle beskeder ud. Ja. Og bare lige så alle er med, det er sådan, at en bil den genererer en masse fejlkoder nede på dens computer, baseret på alle de her flere tusind sensorer, bilen har i sig. Og de her fejlkoder betyder noget. De siger for eksempel, der er en eller anden fejl på et airbag-system, kortslutning til 0 for eksempel. Og så ved man ude på værkstedet i hvert fald, at det betyder, at der er noget galt her. Ja. Men det skal også være sådan, at man fra et bilejers synspunkt ligesom for at vide, der er et eller andet galt med mit airbag-system. Jeg skal ikke nødvendigvis at vide, hvad der er galt. Jeg skal bare vide, hvordan skal jeg forholde mig. Så det er noget af det, som det arbejde har gået på. Ja. Og så har vi også arbejdet den her uge på installationsprocessen. Det vil sige, hvordan man ligesom går fra at skulle få det her installeret i din bil. Som også er virkelig noget, vi virkelig prøver at få så godt som muligt. Fordi at det bliver installeret på rigtig mange værksteder, og vi kan desværre ikke være os, som installerer det alle steder. Og så vil vi jo virkelig gerne sørge for, at alle får til god oplevelse som muligt. Ja, præcis. Så der har vi virkelig forsøgt at ramme sådan en god proces, som ligger sig op af den serviceproces, der allerede er ude på værkstederne. Sådan så, at det bliver så gnidningsfrit som muligt at implementere den her del. Ja, altså vi har en device med den her gang. Det er sådan, den kommer til at se ud. Den kommer til at ligge inde i bilen. Man kommer ikke til at se den, når den er installeret. Så det er derfor, vi lige viser den. Den består af 2 dele. Ja, altså grundlæggende består den af enheden herover, som indeholder GPS'en. Det indeholder det her GPRS, altså det her modul, der skal sende dataen op i skyen. Og så indeholder det sådan en G-sensor, altså så den kan måle accelerationer. Og udover den, så er der det her kabel her. Og grund til, at vi har valgt en løsning, hvor der er et kabel, i modsætning til den, I har siddende i bilen lige nu, det er, at det bliver en lidt mere, kan man sige, en fast montering. Risikoen ved den løsning, I har i bilen lige nu, det er, at man kommer til at tage den ud, eller sparke den ud, hvis man har skistøvler på, for eksempel. Det er der nogen, der har, når de har været på skiferie. Og vi, altså det er grundlæggende for stor en risiko, at det her device kommer ud. Så derfor tror vi rigtig meget mere på den her løsning her, hvor man fastmonterer det. Ja. Og det gør også, at vi i højere grad kan sandsynliggøre, at nogle af de her funktionaliteter, vi har, for eksempel sådan noget med at detekte, om du kører galt, at det kan vi godt regne med, at det gør, fordi at vi har ligesom monteret devicet korrekt. Ja. Det resten er ligesom ikke rundt. Nej. Ja. Så det er egentlig de to ting her, som man vil få installeret, og det er jo ikke tanken, at det er bilejeren selv, der skal installere det. Det er noget, der skal foregå på værkstederne af gode grunde, for det skal ligesom ind bag instrumentbordet. Ja. Så jeg ved ikke, om du kunne forestille dig selv at splitte dit instrumentbord på din nye bil. Jeg vil nok være lidt bange for, at jeg ikke kunne sætte det tilbage igen. Præcis. Så det skal der nogle fagfolk til, og det er vi meget, meget trygge ved. Ja. At det er derfor, vi har sådan en fantastisk organisation, som kan håndtere det her. Så det er super fedt. Og hvordan er det så, man rent faktisk får det så installeret? Altså hvis nu man forestiller sig, kommer man ned på værkstedet sig selv, eller? Ja, jeg vil sige, der er flere forskellige måder, at det her device kan blive installeret på. Langt de fleste mennesker, de ringer ind til værkstederne for at bestille en tid.
Og i den her kontaktflade, vi har med kunden i de få minutter, der er det meningen, at vi skal ligesom spørge kunden, om de kender til Connected Cars, eller hvad det nu kommer til at hedde i de forskellige brands her, Volkswagen til at starte med. Kender de til det? Og hvis de gør det, jamen, var det noget, du kunne tænke dig? Det er gratis. Det tager ikke særlig lang tid mere. Det vil gøre det bare i forbindelse med den sådan ydelse, du alligevel skal have ydet. Og hvis ikke de kender til det, så kan vi henvise dem til sådan en kampagneside, hvor de kan læse noget mere om det. Ja. Så hvis de så nu siger ja, så er det, at man registrerer det i værkstedsordren. Og så et par dage før, så kan man sige, så er det jo reservedelsrådgiveren, der ligesom forplukker de forskellige dele, som skal bruges til det her service, eller hvad det nu er, kunden kommer ind for at få lavet. Og heriblandt, der plukker han et af de her devices og et kabel, og en lille klistermærke, som man også skal sætte i bilen. Og så er det, at han ellers lige hurtigt går ind i servicemarkedsportalen, finder kunden frem, klikker på en knap, så han flyver over i vores system, sammen med alt kundedata og bildata, og så er det eneste, han skal tage sendt, det er sådan en lille nummer på det her device her, og tryk OK. Og hvad er det så, der sker, Ken? Ja, så når de så har fået det, så kommer de så til værkstedet, og i den, der vil de så, når de kommer og afleverer bilen, så vil de blive spurgt igen, om de gerne vil have installeret. Ja. Og så vil det så blive installeret af mekanikeren, og han vil sætte det i, og sørge for, at det er korrekt monteret, og så vil han sætte bilen ud foran værkstedet, sådan så at den kan være sikker på, at den får den bedste forbindelse. Ja. Og så kan man sige, det sidste kvalitetskontrol, som jo også er en del af den serviceproces, der er derude, der vil servicerådgiveren finde kunden frem her på Connected Cars-platformen, eller hvad den nu kommer til at hedde. Og så vil han ligesom tjekke, at alting er OK, og så aktivere donken. Og i det, han gør det, så får kunden en sms og en e-mail med et link, så de kan ligesom komme ind og registrere sig og få adgang til sin bil, til appen her og alt det her. Og det vil de i øvrigt også få en flyer, hvor de kan læse om, hvordan er det. Lige om lidt, så får I en sms og sådan noget. Den flyer, den får de, når de indleverer bilen. Så det er, så mens de venter på, at bilen bliver færdig, eller hvad de nu gør, så er de mulighed for lige at læse lidt om, hvordan er det, hvad skal man gøre, når man får den her sms, og hvad er det for nogle funktionaliteter, som den her app her kan. Og det kan man sige, det frigiver også lidt tid fra servicerådgiveren i forhold til at stå og forklare, hvad det her system kan, og hvorfor de skal være med og sådan noget. Så det... Ja, så faktisk i mange tilfælde, så vil man også kunne læse mange af de ting på hjemmesiden, så vil være, som virkelig vil prøve at gøre, at man nemt kan finde svar på alle de spørgsmål, som har, fordi der kan være mange ting, som man gerne vil vide, og så det er på den måde. Ja. Og det vil jo også være en hjemmeside, som vi vil holde løbende opdateret, efterhånden som vi får feedback ud fra virkelighedens verden, så man sige. Når folk begynder at tage det her til sig, så skal vi selvfølgelig opdatere for eksempel de her ofte stillede spørgsmålsafsnit. Så det håber vi på er den gode proces. Godt. Skal vi lige snakke lidt om, hvad er fokus for næste uge? Eller hvad? I næste uge, der har vi fokus på at få hul igennem til bilen. Vi er stadig i gang med at teste det i Flow, hvor at man får connectet bilen på vores app. Og der kommer nogle data igen, som vi så skal matche op til det rigtige bil. Det er det, der er fokus på i næste uge. Så har vi også fokus på appudviklingen. Vi har nogle rigtig gode gutter til at sidde og udvikle en app. Og det er også rigtig spændende, fordi det er virkelig det, som man gør, om man ligesom nemt kan se det information omkring sin bil. Man behøver sikkert skulle finde en hjemmeside, man kan åbne en app direkte på sin telefon. Og det fungerer både til iPhone og Android, så der er ikke nogen, der bliver holdt ude. Nej, præcis. Ligesom så mange andre virksomheder gør. Det gør vi ikke her. Vi er meget inkluderende. Ja. Så det er rigtigt. Og så kan man sige, så har vi også fuld fart på med markedsføring. Vi lancerer som sagt først og fremmest til Volkswagen-kunder. Og vi starter med sådan en pilot her 1.4. Og så 1. maj er det planen, at vi skal skalere op. Så vi har sådan en måneds tid til ligesom at indsamle
og få sådan renset ud i diverse fejl og få optimeret processen, sådan så at vi er klar til at skalere. Og i den forbindelse så er vi ved at planlægge markedsføring. Hvad er det, altså hvor bredt skal vi gå ud, hvor smalt skal vi gå ud i forhold til om vi kører pilotfase og bred fase og sådan noget. Så det er vi fuld gang med. Også blandt andet hvad for eksempel hvad skal det hedde det her koncept? Ja. Det er vi også i fuld gang med at beslutte. Ja. Ja. Så det bliver virkelig travlt. Der er mange ting at se til. Det er heller ikke det 1. april lige om lidt. Men ellers, udover det, så er måske noget at se, det er, at vi også har lavet en ny hjemmeside, som man kan gå ned og tjekke ud på connectedcars.dk. Præcis. Og I kan jo øvrigt skrive til os derinde. Ja. Der er sådan en lille ansigt nede i højre hjørne. Ja. Man kan klikke på, og så kan man starte en samtale med os. Vi sidder faktisk klar hele tiden. Vi sidder, altså, day and night. Vi er klar til at svare på hver enkelt spørgsmål hjemme hos dagen. Så det var lige en lille kort update. Vi fik lige vist jer lidt af hardware og sådan noget. Scoop. Ja, og det kan man sige, det er jo ikke det mest kønne dreng i klassen, men det er jo heller ikke noget, som folk skal se. Så det kommer ind bag instrumentbordet. Ja. Så tusind tak, fordi I så med, og vi glæder os til at sende den næste vlog ud i næste uge. Vi snakkes. Hej.